Anders Jensen, vi er nået til tredje kamp i oprykningsspillet, og det er mod Brøndshøj, som vi sidst vi mødte dem tabte to gange til. Er vi klar til at revanchere det denne gang? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at det er svært at sammenligne de to gange, vi har mødt dem sidst og så nu. Jeg synes, det er to helt, helt vidt forskellige hold, så det bliver en stor udfordring, ligesom de andre kampe bliver i vores oprykningsspil. Jeg må rose drengene for at skabe det udgangspunkt, vi har lige nu. Jeg synes, vi ligger flot til i tabellen, og synes, at vi er gode til at tage sådan fra kamp til kamp, og det skal vi også gøre på nok. Jeg ved ikke, om det er et såret dyr, vi møder. De har kun vundet en af deres sidste seks kampe, og senest der kom de ret hurtigt bagud op i Aarhus. Forventer du, at de kommer til at stå definitivt fra start? Nej, jeg ved ikke, om man er såret dyr, når man rundbarberer Jammerlok på hjemmebane. Det ved jeg ikke, om man kan kalde det. Jeg synes, det er et rigtig fint fodboldhold. De har lidt andre kvaliteter, end det vi mødte i weekenden, og det skal vi være klar til at stå imod. Men ellers så kigger vi ikke så meget på det. Vi kigger selvfølgelig på, hvad vi skal møde, og forholder os en lille bitte smule til det. Men når det så er sagt, så har vi fokus på os selv, og først og fremmest vores egen præstation. Og lige af den kamp, du nævner med Jammerbugt, hvor de vinder 3-1, der scorer to af deres tre topscorer målene. Er det nogen, vi skal give ekstra opmærksomhed på lørdag? Nej, jeg synes altid, vi giver de spillere, der kommer, sådan den opmærksomhed, de nu kræver. Ikke? Så vi kigger selvfølgelig på, hvad de har kvalitet op foran, og sørger for dem op for det. Det vil vi gøre på lørdag også. Kan du love folk noget, der kommer på stadion på lørdag? I hvert fald love, at de spillere, jeg sender på banen, de er klar til at gå i døden for sejr.